Så er du ude på arbejde igen. Jeg skal køre her om 5 minutter, så jeg skal bare lige have gjort det sidste klar. Det er heldigvis begyndt at regne lidt, så man kan da håbe på, at det ikke er helt så travlt ud. Jeg er fri ved en 10-11-tiden i aften, så det skal nok blive en hyggelig dag. Ja, men jeg håber, I nyder ferien, eller jeg har startet i skole. Håber, det er godt at være i gang igen. Jeg tager sgu lige 2 ugers ferie mere, inden vi går i gang. Det er dejligt. Jeg ved ikke, hvorfor piger altid har åben mund og bliver noget skarp på. Sjov. Sure. Nå, have en god dag. Nå, what's up, my dogs? I dag, fridag fra skole. Jeg skal ned og købe nogle mapper og ting og ting og sager, så jeg rent faktisk er en smule prepared til at starte på den nye studie. Så ned til 10'eren, få købt blogge og mapper og pisselort, så see you in the city. Og efter bestemmer for lige at bale foreningernes dag, så vil jeg ned med min, jeg har sådan nogle vanvittige nice B&O hovedtelefoner, hvor lyden i den højre går i stykker. Så det vil jeg ned med og få det fikset. Og så tror jeg, jeg vil sætte mig ned i en park eller andet og læse tekst. Læse teksten her til på torsdag, eller til i morgen hedder det. Eller det er faktisk i dag, for jeg er der kigge med. Så iPad under arm, eller tast på ryggen, iPad i, bum. Ned og læse. Det glæder mig til. Jeg tror lige at pakke en lille madpakke og sætte mig ned og chill. See ya. Det er ikke så sjovt, når man kommer hjem, og så kommer man lige til at se sin backpack fra da man er ude at rejse. Så får man altså virkelig lyst til at rejse igen. Prøv at se alle de søde flag og alt muligt. Ej, altså. Så får man godt nok bare lige lyst til at pakke den og tage den på ryggen og ja, rejse ud i verden. Men det går der nok desværre lige lidt tid, før det bliver muligt økonomisk og tidsmæssigt igen. Så, men jeg skal sgu afsted igen. Det er helt sikkert. Og fuck, det er rart at komme ud af hulen. Det er dejligt køligt i dag, så det er til at holde ud og være udenfor. Det er sgu hyggeligt, at man har en hund, der snorker med en hel selv. Gamle Berle. Hvor kæft, man bare, hvem der havde råd til sådan noget fucking lækker gear. En pladespiller. Damn, det kunne være fedt, ej. Det kunne virkelig være nice. Var det ikke her, Charlotte, hun skulle stå i døren? Det der skulle da kun en galleri. Er det også en bar? Bæredygtig madværksted. Folkekøkken. Det kan være, der er sådan noget food club hernede. Ah, nu er det her. Holy shit. Sidst jeg var hernede under den her bro her, det var lige der, jeg begyndte at fotografere her i Aarhus. Og jeg har ikke været hernede i over et år, og det er fuldstændig møjt til med graffiti nu. Så tænker jeg lige at skifte lige op og lige op og tjekke ud, hvad what's what og så videre. Så ser jeg, hvad der sker. Så ud til, at det her det godt kunne være et sted, hvor der er en masse unge, der hænger ud, fordi det ser ud som, der har været bål. Og der er en kasse øl her, og alle mulige shenanigans. Jeg ved selv, jeg kan. Prøv at se. Det er ret skummelt det her egentlig, men Balle og Nick. Men ja, sådan noget her, det er sådan et sted her, det kommer man ikke altid lige rundt og kigger. Specielt hvis man ikke er interesseret i foto og ja, samfunds shenanigans. Holy fuck, hvor vi kommer ind her. Men det der er noget, hvor det er,
Jeg kan ikke finde ud af, hvad det er. Ah, blablabla. Ikke oven i sofaen. så skal jeg altså ud og smoke. Hvor kæft, det er et vanvittigt sted, det her. Som sagt, det er jo et år siden, jeg var her sidst. Det er en rimelig blæret, og man kan høre bilerne. Boom, boom. Jeg er egentlig sikker på, at man godt kunne lave nogle, man kunne godt lave nogle fede fotoshoots hernede. Det er sat nogle fede, fede omgivelser, hvis man skal lave noget street photography af en eller anden art. Så er jeg ved at have fri. Jeg er lige ved at tjekke, at det hele er slukket. Slukket. Så kan jeg vist smule til hjem for i dag. Så er der kun 2 arbejdsdage tilbage. Så ja, det vil jeg godt. Jeg fandt fandme den sidste del, jeg skulle bruge til at få mit Xbox shenanigans til at fungere. Kraftedeme, der er den. Den lille bitte sølvting der. Jeg skulle bare ned i byen, ned i Aarhus. Der var sgu en retail butik, der havde sådan nogen. Lille, stille og rolig IT-forretning. Jeg kommer ind og spørger, hej, har I en hun-hun-fono jackmode? Siger jeg så, lige et øjeblik. Går han bare lige ud bagved. Bang. Hænder lige det, jeg skal bruge. Frem for alle de andre inkompetente D-bags, jeg har snakket med i Fona og alle de andre steder. Her jeg går. Bum, straight up. Det fungerede bare. Der er nogle retail butikker, som er gode nok. I guess. Åh, det er ved at være rimelig late nu. Michael og jeg, vi har lige lavet Mumble Movie Club. Fandt bare en random film. Satte vi den bare på samme tid, og så trykkede vi start på hver vores computer i hver del af landet. I Rødovre, eller Hvidovre. En af dem. Og så er mig i Aarhus. Og så sidder vi, så ser vi en film. Det kan pleje, vi at gøre gang i måned eller to eller sådan noget. Og vi sidder, så ser vi en eller anden fucking random film. Den første vi så, det var God Bless America. Holy shit, der var grineren. Og nu har vi lige set Horrible Bosses, hvor Jennifer Aniston. Det kan godt være, hun er 41 eller 42, men god damn, she's hot. Nå, anywho. Tak fordi I kiggede med i dag. Og i weekenden, Jesper Schott fødselsdag, jeg fucking griner, jeg glæder mig til det. Og Nina, hun kommer tilbage til Aarhus igen, så sms. Men anyways, vi snakkes ved, og godnat og sov godt alle sammen. Jeg kan ikke se en frække med dine røv, Anders.